Hvert år rammes ca. 4500 mennesker av hjertestans i Norge. Og for at jeg som ambulansearbeider skal kunne gjøre en god jobb, er jeg avhengig av din hjelp. En hjertestans kan skje her, og det kan også skje her, eller her. Eller her inne. Nå vil jeg vise deg historien om Morten, som ble rammet av hjertestans på sin ferie i Danmark. Jeg lå det sykehjelsen på vaksentralen, da du fikk. Jamen, det er en, der kom løvende lige forbi mig, så pludselig falder jeg fuldstændig om bevidstløs og slår hovet lige ned i asfalten. Det er starten af det alarmopkald, hvor Knud Kofod ringede 112. Jeg tager løbetøjet på og siger, vi ses til familien, og så løber jeg mig en tur, som var planlagt til at tage et sted mellem en halv og en hel time. Det næste, jeg husker så, det er, at jeg vågner op på intensiv afdeling. Morten Bertelsen er 27 år og ude at løbe igen. Men det var lige før, at han fik løbet for allersidste gang, da han var på ferie på Bornholm. For Morten Bertelsen fik pludselig et hjertestop. Noget han ikke begriber, da han vågner igen på hospitalet. De har sagt til mig, mens jeg har ligget i koma, at jeg har faldet og slået mig. Og det er så åbenbart det, der sidder fast i hovedet på mig. Det er, jeg har ikke haft hjertestop. Jeg har faldet og slået mig. Jeg vil ikke tro på, at jeg har haft hjertestop. Det er sommer, sol og ferietid. Vi er i den lille by Persker på Bornholm, hvor Knud Kofod fra Vejer Park er i gang med at vande blomster. Og lige pludselig. Og så passerer jeg hovedgaden. Og så når jeg lige ud for mig her, så pludselig så falder jeg fuldstændig på næsen. Det her er de sidste minutter af Morten Bertelsens liv. Løbeappen på telefonen viser, hvordan løbet gik, men stopper brat her midt i Persker by, hvor hjertestoppet pludselig rammer. Da Knud Kofod kommer hen til Morten Bertelsen, er han ikke i tvivl om, hvad der er sket. Jeg er i hverken puls eller vejrtrækning. Og han ligger, han har slået sig meget, og hans øjne er vidt åbne. Og han reagerer slet ikke stadigvæk? Nej. Vil du også have skidt til at give hjertemassage? Her sidder Knud Kofod lige på det sted, hvor Mortens liv, så at sige, lå i hænderne på ham. Han rekvirerer hurtigt en ambulance på 112, går i gang med hjertelungeredning, og hurtigt kommer to tyske turister til for at hjælpe. Og så får de besked over telefonen, at der er en hjertestart oppe i brusen. Lad os supermarkedet op her. They got a defibrillator hanging there. Could you please get it? Yes. Konen hjælper med at give kunstig åndedræt, mens manden hurtigt kører de 500 meter til brusen for at hente hjertestarteren, som hænger der. Hurtigt er han tilbage igen. Don't touch. Ja, men hold det om pøste. Ikke. No, don't touch the patient. Ja, de lader nu. Okay, hjertemassage og indblæsninger. Og så sætter hjertestarteren på. Det vil overraske lidt. Og så fortæller den, hvad man skal, og så må vi støde en gang. Ja, han var heldig, at I var i nærheden. Det hele startede ellers som en rolig feriemorgen for familien. Hustruen Anna og Morten var sammen med de 2 måneder gamle tvillinger og deres svigermødre på Bornholm. Så sidder mig og svigermor og spiller lidt kort ude i haven og nyder vejret. Og min mor, hun er i bad mens, og så bliver jeg så ringet op af Mortens kusine, at Morten simpelthen er faldet om med hjertestop. Hjertestarteren fortæller Knud Kofod, at han igen skal give hjertemassage til Morten Bertelsen, og han fortsætter indtil ambulancen er fremme. For når en person har fået hjertestop, mister man 10% overlevelseschance per minut, der går, hvis der ikke gribes ind. Og med en responstid på ca. 12 minutter fra alarmopkaldet går ind, til ambulancen er fremme, er der ikke mange chancer tilbage for at redde Morten Bertelsen. Men i Persker kæmper de for hans liv. Heldigvis er der nogle mennesker, der uden tøven hjælper alt, hvad de kan. Og det gør, at Morten Bertelsens hjerte begynder at slå igen. Morten er stadigvæk bevidstløs, men hjertet slår. Det er næsten helt sikkert, at Morten Bertelsen ikke havde overlevet, hvis han ikke havde fået hjertemassage og et stød fra hjertestarteren, før ambulancen var fremme. Og i dag har Morten Bertelsen det godt. Hygger sig hjemme med tvillingerne og hustruen Anna. Glad for livet, og glad fordi der var nogen, der hjalp, da han havde brug for det. Hvis du er vitne til at en person faller om, er det viktig og hurtigst mulig å finne ut om pasienten er blitt rammet av hjertestans. Måten du gjør det på er å først riste og rope «Hallo, hallo, hallo!». Hvis du så ikke får noe kontakt, så sjekker du om
Han puster ved å lytte og se om brystkassen hever seg. Og hvis den ikke gjør det, så skal du hurtigst mulig tilkalle hjelp. Det gjør du ved å ringe 113. Nå er hjelpen på vei, og vi skal inntil ambulansen kommer, starte med brystkompresjoner. Det første du gjør er å blottlegge brystkassen. Du tar en hånd og legger midt på brystet, og så kniper du over med den andre hånden. Lener deg godt over personen, strekker albuene helt ut, for så å trykke. Du trykker 30 ganger, for så å gi to innblåsninger. Og så gjør vi innblåsningen. Kniper om nesen. Og fortsetter med kompresjoner. Vi er nå så heldige at det har kommet en hjertestarter til stede. Og jeg skal nå vise deg hvordan denne fungerer. Det første du gjør er å åpne lokket på hjertestarteren. Så åpner du elektroden på denne måten. Så tar du elektroden ut av pakningen. Det er en svært enkel elektrode å feste. Du plasserer elektroden midt på brystet, som vist på tegningene. Det røde kryss her plasseres midt mellom brystvortene. Så må du fjerne folien ved å trekke. Så passer du på at du ikke får noe luft imellom. Og så tar du den andre. Så starter du hjertestarteren, og så følger du instruksjonene som den gir. Ikke rør pasienten. Analyse utføres. Det er viktig nå at du ikke rører pasienten. Ikke rør pasienten. Analyse utføres. Strømstøt anbefalt. Ikke rør pasienten. Trykk på blinkende sjokk-knapp. Alle vekk. Strømstøt gitt. Start HLR. Og slik fortsetter du. God kompresjon. Med 30 kompresjoner og to innblåsninger. Til ambulansen kommer. Fortsett HLR. Trykk hardere. I mellomtiden så vil hjertestarteren veileder deg med å gi riktig trykkdybde og riktig frekvens. God kompresjon. Og den hjelper deg igjen.